Men du er stadigvæk klar på det? Ja, det er det. Jamen ved du hvad, jeg har en assistent med et ur, så ja. Hvis du er klar, så rykker vi her om bagved. Og er du klar, Thomas? Ja. Så siger jeg 1, 2, 3, nu! Ej, Thomas, tror ikke, du skal passe på hænderne. Jeg tror bare, vi stopper, Thomas. Ja. Der er gået 15 sekunder. Men det der regnvejr, det duer ikke rigtigt. Jeg tog lige bjælpen. Ej, er det skidt med hånden? Det er nok ikke så godt. Ved du hvad, skal vi ikke gemme forsøget til en anden gang? Fordi ellers så smadrer du jo sådan hånden fuldstændig. Ja.